Velkommen til video nummer 13 om reaktionskinetik på kemi A. Den her video den skal handle om Michaelis-Menten-kinetik, som er en bestemt form for enzymkinetik. Og der skal vi selvfølgelig se og udlede den ligning, der har det samme navn, men også se på nogle af de konstanter, som ligesom opstår i den, og hvordan de kan tolkes i en enzymkinetisk sammenhæng. Og hvordan enzymer fungerer, er noget, jeg har snakket lidt mere i dybden om i en tidligere video, der bare handlede om katalysatorer, men sådan det hurtige rundown er, at et substrat, som bare er en reaktant, kan reagere med et enzym ved, at de finder sammen og lukker sammen hinanden og laver et sådan enzym-substrat-kompleks. Og så kan man få dannet sit enzym igen, og så nogle produkter på en eller anden måde. Det vi gerne vil antage her, det er ligesom, at vi vil prøve at beskrive den her reaktion i trin, som vi har gjort før i kinetik, og vi vil lave os den ekstra sådan komplicering, at vi godt vil sige, at vi kan godt tillade i virkeligheden, at det første step her kunne foregå som ligevægt. Det giver også meget god mening, fordi det er sådan set rimelig sandsynligt, at når man skal have sådan to molekyler til ligesom at samle sig ved hinanden, så er der en vis sandsynlighed for, at det ligesom også kan gå tilbage på en eller anden måde. Det er mindre tilfælde, når de sådan er ordentligt lukket om hinanden, og når man har fået dannet produkterne, så er det noget mere svært at gå baglæns. Så det er udmærket sådan til vores formål her. Så det betyder, at hvis vi kigger på mekanismen, så bliver den ligesom, at vi får et trin 1, som består af substrat og enzym reagerer og laver det her kompleks. Så har vi den modsatte reaktion i ligevægten, hvor at substrat-enzym-komplekset ligesom bliver til substrat og enzym igen. Og så har vi trin 2, som ligesom beskriver, hvordan at komplekset her bliver dannet om til enzym og produkterne. Og det gode ved at opstille mekanismer på den her måde, det er faktisk, at utrolig mange enzymreaktioner foregår på den her måde og kan følge den her skabelon. Så det er meget brugbart ligesom at definere det på den her måde. Så med mekanismen her på plads for vores enzymreaktion, vil vi gerne prøve at udlede et hastighedsudtryk, som ligesom også kan generaliseres. Og det gør jeg rimelig grundigt, og det er lidt langt, så hvis man ikke gider se det hele, kan man jo bare spole fremad. Men det, som vi skal starte med, det må være at sige, at vi skal bestemme hastigheden her, og hvad skal vi så måle på? Det er meget oplagt at måle produktet her, vi får til sidst. Og det kan vi se, at det bliver kun dannet ned i trin 2 her, så det har ligesom kun en afhængighed af den her K2-hastighedskonstant, og så det her kompleks, vi ligesom har. Problemet med at måle koncentration og komplekser fik vi jo introduceret i sidste video, at det ligesom er et mellemprodukt og sådan lidt svært at arbejde med. Men vi fik også et power tool, nemlig at vi kunne bare antage steady state på vores enzymkompleks her. Så det vil vi gøre og sige, at forandringen af den koncentration, den vil vi holde til 0 over hele reaktionen. Og så kan vi jo se, at hvor meget der ligesom bliver dannet og brugt, der vil der være et positivt bidrag fra trin 1 her, hvor det bliver dannet. Der vil være et negativt bidrag fra vores trin minus 1, fordi det er jo bare den modsatte reaktion af trin 1. Og så vil der også være et negativt bidrag fra trin 2 her, hvor man jo får omdannet vores kompleks her til enzymet og produktet igen. Så det er ligesom vores ligning, og der kan vi jo gøre det, at vi kan prøve at sætte de her minus led over på den modsatte side ved at plusse dem i hele ligningen, så får man noget, der ser sådan her ud. Og der kan vi se, at vi ligesom har den her ES-koncentration på højre siden her i begge led, så den kan vi prøve at sætte uden for en parentes, så ledes her. Og hvis vi gerne vil have den her ES-koncentration til ligesom at stå for sig selv, så kan vi dividere med det, vi har inde i parentesen her. Så får man noget, der ser sådan her ud. Så har vi ligesom fået isoleret, hvad vores enzym-substrat-kompleks-koncentration ligesom kan defineres ud fra med steady state-teorien. Så det er sådan her. Og hvis man samler de her konstanter, så kan man også skrive den ligning op på denne her måde. Og jeg har samlet konstanterne i den her store KM, og man skal lige bemærke, at den er ligesom defineret modsat af den her, hvor brøken er ligesom blevet flippet rundt, og derfor ganger man heller ikke med den her KM-konstant, når man dividerer med den. Den vender vi tilbage til lidt senere. Og det er jo nice, og man kunne være fristet til bare at tage de her to ligninger og kombinere dem med hinanden, men det vil vi ikke gøre, fordi vi vil gerne lige overveje, at den her enzymkoncentration, som vi har stående bare her, den er egentlig heller ikke så nem at måle undervejs i sådan et forsøg. Men hvad der er nemmere at måle, det er, at man kan måle, hvor meget enzym, der ligesom er til stede til at starte med, om man vil. Og man kan sige sådan totalmængden af enzymer, der ligesom er dernede. Og den totalmængde af enzymer, den må bare være defineret ved, at man ligesom siger, at den mængde, der er af enzymer, aktuel koncentration til et eller andet tidspunkt, det må være den her totale startmængde, og så minus dem, der ligesom er på den her enzym-substratform, så dem, der ligesom er i gang med at reagere. Så det kan vi indsætte sådan op i vores ligning her. Det ser cirka sådan her ud, og så vil vi nu prøve lige igen at få isoleret den her ES-koncentration. Så det første, vi kan gøre, det er, at vi ligesom kan gange vores
substratkoncentration ind i parentesen her og skrive det op på to forskellige brøker, så kan vi flippe den ene brøk her over på den anden side. Så ser det sådan her ud. Og så kan vi se, at vi på venstre siden her nu har sådan to led, hvor der ligesom står enzymsubstratkoncentrationen. Så det kan vi ligesom sætte ud foran en parentes, og så får vi ligesom, at her var det bare ja, enzymsubstrat, så får man bare et, og så plus den her brøk i virkeligheden. Det ser så sådan her ud, og så kan man jo virkelig bare tage hele den her parentes og dividere med på begge sider, så får man ligesom enzymsubstratkoncentrationen solo på venstre siden. Sådan her. Det er ikke særlig kønt, men sådan, det var det, vi gerne ville have. Så, det har vi så på plads. Og det betyder i virkeligheden, at hvis man lige ganger den her Km-konstant ind i den her parentes, så kan man se, at så får man ligesom Km, og så Km og Km går ud med hinanden, så får man bare den her substratkoncentration til at stå. Så, det her kan vi ligesom også komme frem til i virkeligheden, og så får vi sådan den her, i stedet for E, får vi sådan en total E defineret. Det er super godt. Så, den tager vi. Og prøve at se, om vi kan bruge det til noget. Så kan vi jo prøve at sætte den ind her, og kombinere de her to ligninger. Det er noget bedre. Og det er rimelig straight. Man sætter den ind, så får man i virkeligheden bare K2 gange den her over. Og det er den ligning, man kalder for Michaelis-Menten-ligning, som ligesom beskriver, hvordan at hastigheden er beskrevet i enzymreaktioner. Det er jo sådan set dejligt. Det er også det med den, at man kan overveje at omskrive den på en anden måde ved at tænke i sådan, hvornår må hastigheden for sådan en reaktion her er aller højst. Og det må den jo nok være på det tidspunkt, hvor at den her enzym-substrat-koncentration er aller højst, altså når flest mulige enzymer ligesom er i gang med at reagere. Så det vil virkelig sige, at den højeste hastighed, ja, det må være, når den her enzym-substrat-koncentration er den højest mulige, den kan være. Og det højest mulige, den kan være, det må jo være ligesom i det tilfælde, hvor at alle enzymer ligesom er i gang med at reagere. Det er selvfølgelig lidt urealistisk, men det må ligesom være det maksimale, ikke? Og det var jo den her total koncentration. Så det vil sige, at vi kan i virkeligheden se her, at den maksimale hastighed, det er faktisk bare den her K2 gange den her koncentration af enzymerne totalt. Og det er faktisk sådan to ting, vi har stående her, som bliver gange med hinanden. Så nogle gange bliver Michaelis-Mentens ligning også opskrevet på den her måde, hvor man ligesom har indsat eller udlægt det her fra den første, og så opsat det på den her måde. Og det er måske meget nice, fordi så kan man også bruge den her Vmax mere analytisk. Og at kigge mere analytisk på Michaelis-Mentens ligning er præcis det, jeg gerne vil, ved at prøve at overveje, hvordan at substratkoncentrationen ligesom påvirker den. Og man kan prøve at tænke i sådan et eksempel, hvor at vi har en meget, meget høj substratkoncentration, sådan at den er meget, meget større end den her Km-konstant. Og hvis det er tilfældet, så kan man jo omskrive Michaelis-Mentens ligningen til noget, der ser cirka sådan her ud, hvor man ligesom ignorerer den her Km. Og S divideret med S, det giver bare 1, og så har man i virkeligheden, at hastigheden vil være maksimalhastigheden. Og det giver sådan set meget god mening, fordi sådan et tilfælde, hvor substratkoncentrationen er mega høj, det er jo givetvis lige starten af reaktionen, hvor der er rigtig meget substrat, sådan så det er nemt for alle enzymerne at finde en substratmarker at reagere med. Og der kan man så se, at det betyder i virkeligheden, at på det tidspunkt, der vil vores hastighedsudtryk ligesom være af 0. orden med hensyn til vores substratkoncentration. Hvad så ved det modsatte, hvis nu vi har meget, meget lidt substrat i forhold til den her Km? Jamen, så kan man ligesom ignorere substraten hernede i nævneren, og så får man et hastighedsudtryk, der ser sådan her ud. Og der skal man lige bemærke sådan lidt smart, at hvis hastigheden skal være lige med maksimalhastigheden gange et eller andet, så kan den her gange et eller andet brøk, den kan jo ikke være større end en, fordi hastigheden kan ikke rigtig være højere end maksimalhastigheden. Så. Men hvornår er det her så tilfælde? Ja, det er jo så det modsatte. Hvis nu substratkoncentrationen er meget lav, så det kunne være sådan hen i slutningen af sådan en eller anden enzymkinetisk reaktion. Og der kan vi se, at der bliver reaktionen så af første orden med hensyn til substratet. Så det her det viser i virkeligheden også, at når man kigger på sådan nogle enzymreaktioner, som Michaelis-Mentens ligning ligesom kan beskrive, så skifter de også orden undervejs. Starter med 0. orden, slutter med første orden. Til sidst her vil jeg gerne vende nogle konstanter, som man tit fremhæver fra enzymkinetisk arbejde og bruger til at beskrive nogle egenskaber ved de enzymer og substrater, man arbejder med. Jeg synes alle sammen, de er værd at sådan tænke på, ikke som nogen, man bare sådan skal memorere kun udenad, men mere som noget, der kommer af udledningen af Michaelis-Mentens ligning, og som matematiske konstruktioner, hvor man
korporerer noget kemisk forståelse, og på den måde ligesom ser, at de beskriver et eller andet bestemt. Og den første er den her KM-konstant, som jeg har omtalt nogle gange, den kalder man for Michaelis-konstanten. Og den udtrykker i virkeligheden hastighedskonstanterne for de reaktioner, hvor man producerer vores enzymsubstratkompleks, som bare var den første, og dem, hvor man forbruger det, som ligesom var den her K-1 og K2. Så det betyder i virkeligheden, at hvis den her Michaelis-konstant er lav, så bliver den her K1 i forhold til de to andre her forholdsvis stor. Så det betyder, at man ret hurtigt i virkeligheden får omsat sine enzymer og substrater til det her kompleks, så man når rimelig hurtigt den maksimale reaktionshastighed. Det næste er det, man kalder turnover-nummeret, som man i virkeligheden kan aflæse nede af ligningen her ved bare at isolere den her K2. Og K2, det var jo i virkeligheden bare den hastighedskonstant, der beskrev reaktionstrin nummer 2, som ligesom var, hvor enzymsubstratet blev til enzym og produkt. Så det beskriver i virkeligheden, hvor mange af de reaktioner, der sådan foregår per sekund. Så det fortæller noget om, hvor hurtigt det trin, hvor at enzym og substratet ligesom har fundet sammen og ligesom begynder at fungere til, at man får enzym og produkt igen, hvor hurtigt den proces ligesom går. Det kalder man den katalytiske proces. Og så endelig har vi det, man kalder the specificity constant, som er denne her filur. Og det er dybest set den hastighedskonstant, man får, hvis man arbejder med en enzymkinetisk reaktionsproces, hvor man har lave koncentrationer af vores substrat, som vi virkelig så på lige før. Fordi så kan man jo virkelig opskrive ens hastighedsudtryk på denne her måde. Det er sådan den helt generelle. Og så sagde man jo, at hvis det her substratkoncentration var meget, meget lav, så kunne man undlade den i forhold til nævneren her. Og så bliver ens hastighedsudtryk jo i virkeligheden bare det, der står her. Så som sagt, substrat i virkeligheden er første orden, og så den her totalenzym også er første orden. Og så det, man har her, det er jo i virkeligheden så den konstant, der ligesom er på. Så det er den hastighedskonstant, der ligesom er til det. Og det var jeg bare at have at byde på i den her video. Man kan se næste video her. Og man kan inde på hjemmesiden også finde noter og quizzer og mange flere ting. Og selvfølgelig et tak til Novo Nordisk Fonden for at støtte hele den her AMO-serie.